Så. Put pengene i dåsen, står der. Put pengene i dåsen. Godt. Måske er den gået i stykker? Nej, den skal da. Skal der bare lige ind, skulle du se her. Ja, man skal lige vende sig til livet på en ø. Tag til Fanø med bil og campingvogn fra kun 425. Se mere på færgen.dk.